Du kan ikke, du skal lige rejse op. Du kan ikke helt seriøst, du vil læge, Wow! Hør, den er vent. Hvis du lige står fremstå. Godt. Så lige trække buksen ned og rejse op, så står jeg på lang afstand, og så man lige til sit så må du se buksen. Træk buksen i røven. Yes. Og så trækker du på igen. Bare film. Skal jeg stoppe der, har du søgt mig i? Skal jeg filme? Eller skal jeg... Jeg skal bare i vand. Skal jeg skå? Ja, jeg har den. Jeg kan bare køre ud. Der er du lige. Jeg har en plan. Men det er siden fedt. Det var fortsat, at du vente siden ryge. Skal jeg også filme, eller hvad? Nej. Skal jeg filme? Hey! Skal jeg filme? Nej. Er der kommet en eller anden? Kan du have? En eller anden? Hey, nej, sid stille nu. Sid stille, det går galt nu. Her, tag telefonen. Så skynder. Vent, den filmer ikke helt jo. Hvad fanden laver den her? Du skal trykke. Den filmer ikke helt. Den mangler at sige, at 2 sekunder bare sin telefon for lige. Du skal trykke der på den runde der. Dernede. Ja, det er om telefonen lige for. Kan du se? Der er sådan 14 minutter siden. Jo, men det er sgu lige meget det her. Det har han sat den til. Han har. Kom nu, bare film. Hvad så, Basse? Okay, 2 sekunder. Dennis, Basse, han skal vende kareten derude 100 eller 90 grader og komme herind igen. For 1000 kroner. Yes. Hvis ikke han kan det, så bliver han på. Så Basse, han sidder nøgen i en rullestol. Kom så, Basse, du kan godt. Husk at slippe håndanker. Håndbremsen er slukket. Trukket det. Kan jeg lade sig gøre? Kan jeg lade sig give sig? Det kan han. Han kan det. Ja, han kan det. Han kan gøre det. Nej, han kan ikke. Nej, han kan ikke. Det er ikke. Du skal ind. Nej, det er godt. Du skal ind, Basse.